På langt flere apoteker er der meget mere direkte ekspedition af kunderne, og det betyder jo for den enkelte medarbejder, at man får meget stående arbejde ude ved skranken. Det her stillestående arbejde, det belaster kroppen på forskellige vis omkring ned ad ryg, hofte, knæ, men der er forskellige forholdsregler, man kan gøre sig i forhold til at skåne sig selv mere. Vi vil nu gå over og kigge nærmere på Charlottes arbejdsstilling og hvordan hun håndterer sit skrankearbejde. Hej Charlotte. Hvordan kan du styre dig et øjeblik? Ja, det må du være her. Godt. Hvad hedder det? Vi skal lige kigge lidt på dit skrankearbejde her, hvordan du håndterer skrankearbejdet. Okay. Det vi lige har fokus på nu, det er hofte, bentøjet og ned ad ryg. Og man kan sige, når vi står så mange timer dagligt, specielt det stillestående, det er der, at der kommer noget mere belastning, både på ledene, men selvfølgelig også på venepumper og så videre. Så det gælder faktisk om at holde sig i gang, okay, at man er noget bevægelig, når man står herude med skranken og ekspederer. En af de ting, jeg lægger mærke til, er, at mange af jer, specielt kvinderne, har en tendens til at falde ud i hoften, sådan som man står og hviler lidt i en yderstilling. Man laver det her udfald. Ja, altså det gør man jo, det kan jeg godt mærke. Ja. Man har en tendens til ofte, at det er den samme side, man går til, og det vil sige, at man belaster sin krop lidt asymmetrisk. Mm-hmm. Udover det, så overstrækker man også knæet, når man gør det her. Og sådan i det lange løb, hvis man har meget stillestående arbejde, jamen, så er det, det vil kunne mærkes over en overrække. Okay. Det er i hvert fald noget, man skal være igen lydhør overfor, så hvis kroppen begynder at knage lidt, eller give de der stikkende smerter, eller ubehag, jamen, så skal man selvfølgelig reagere på det og finde ud af, hvorfor er det egentlig, det dukker op. Okay. Men der er forskellige måder at gøre noget ved det. En af tingene er selvfølgelig at få fordelt belastningen lidt bedre, i stedet for at falde ud til siden, jamen så måske lidt mere afstand mellem fødderne. Det vil gøre, at man ikke vil have samme tendens til at lave det der udfald. Men ellers så vil jeg anbefale, at du holder dig i gang. At du, i stedet for at fokusere på at stå meget stille her ved skranken og aflevere den vej rundt, der kan man selvfølgelig også gå ud og aflevere det. Ja, gå ud til kunden. Ja. Men også altså mellem kunder for eksempel lige stå og vippe lidt, så man holder det i gang. Det er meget godt. En anden ting af de fokusområder, vi har, der er det sådan noget som modden for eksempel. Modden, den inspirerer også til, som du står på der, at holde sig lidt mere i gang, og det giver noget mindre belastning på ledene. Men en anden ting er selvfølgelig også fodtøjet, at når I også går så meget, som I gør, at der er en god stødeabsorbering i det, man har, og at det slutter godt tæt til omkring hælen, ankel, og så spreder sig, at der er noget plads fortil i skoen selvfølgelig. Og stødeabsorbering skal støtte en god fodafvikling. En anden ting, en måde, hvis man nu har problemer med det kan være hælspor, det kan være diverse gener, hofte, knæ. Ja, stolen der. Stolen her, når du har stået op i et stykke tid, så benyt dig af nogle små pauser, hvor du har mulighed for at aflaste. Fordelen ved stolen er, at jamen, du kan komme rimelig højt op, så du stadigvæk bibeholder en rankholdning. At du har de naturlige svaj og krumninger i ryggen. Man kan også sige, at optimalt med sådan en ståstøttestol, jamen så, hvis du skal bruge den helt hen ved skærmen, jamen så skal der også være noget plads ind under skranken, for at du kan sidde ordentligt med dine ben.